skal direkte ind, tror jeg, den kø der. Ej. Fuldstændig vanvittigt. Lad os komme afsted. Shit. Really awkward one to defend against, and Gale puts it into the net! Er du ready? Hallo? Er det Lukas Engel? Man gør det for, siger for the love of the game. It's the Hyperman set. AJ Tracy live and direct. DJ mash up the deck. The microphone champ is live and direct. And again, it's the Hyperman set. AJ Tracy live and direct. DJ mash up the deck. The microphone champ is live and direct. Said Bob. Vibes in that. Cruise like a four-wheel drive in that. Tech time, everything's live in that. Allerede fået post. Jeg har forældre, jeg ikke har den, men jeg lover dig, jeg ikke har den. Det er altid dig, der plejer at have nøglen. Nej, bror. Frederik sagde, før vi gik ud, han sagde, nøglen ligger over på tv-bordet, og så har vi begge to glemt den, så lad være med at sige, at det er mig. Prøv bare at ringe på. Men bor han ikke lige derovre? Jeg ved det ikke. Prøv at skovbanke på. Ring on. It's because it was my friend's job here. And yeah, he forgot it. That's how it is. Så kom hjælpen. Til dig, Nadim. Det var den sgu. Fandme heldigt. Det er ærgerligt, du allerede glemmer nøglen. Nå, det er dit ansvar, men så er det jo. Første omgang er på Nadim, Frederik. Det kan du godt lige skrive bagud. Nå. Siger vi til det? Jamen, udenbart ser det okay ud, ikke? Jeg har fået sådan en veggie English breakfast. Jeg synes også, at jeg har kørt den store udgave. Jeg ved jo, hvad vi snakker om her. Det er Nadims første gang. Ja. Så jeg har selvfølgelig kørt 2 pølser også. Det skal du ikke have noget af. Og så de der beans der, det er jeg også til. Det synes jeg faktisk er lækkert nok. Jeg er ikke så meget til det. Men jeg synes, det kan. Den her er jeg lidt spændt på. Æggene til gengæld. Den kender vi godt fra Christiania derhjemme. Kørte du beans også? Ja. Godt. Men er det okay? Mangler fandme noget salt til gengæld, mand. Får du nu til Danmark? Nej, drop. Drop. Får du nu hjem? Så godt er det slet ikke. Jeg synes, det er godt. Hallo? Er det Lukas Engel? Sådan, det er det klassiske telefonboks her, ikke? Det er ikke mere klassisk. Engelsk. På de sociale. Han har lagt den lidt ekstra højt, ikke? Han har lagt en linje fint også, ikke? Han har gjort det godt en lille smule højere, men det er, hvad det er, Det ser okay ud. Nu kan vi begynde at optage, hvor vi begge to er i samme billede sammen. Det er dejligt. Morris, nej tak. Lukas, hvor er du henne? Det er lidt sjovt at have altså sådan rød-hvid, og så udebanen blå-hvid, ikke? Jeg skal have den her blå-hvid i hvert fald. Nej, bror. Vi skal have den røde hjemme. Jeg skal have blå-hvid. Nej, du skal ikke. Det skal jeg da. Vi skal have den røde, 100%. Nej, jeg skal have den blå-hvid. Den her også var puha. Det tror jeg altså ikke. Den kan der ikke være mange i truppen, der er glade for den her. Karlen kigger over på jeres tredje trøje, og den synes han jo er pivgrimme. Hvad farve er den? Jeg tror det er den. Hvad farve er den overhovedet? Er den hvide eller noget? Ja, det er den her. Fis den der. Er den ikke okay, eller? Til den der? Ja, men den er røvfis, den der. What's going on? Yeah. Yeah. When we're interviewing this lad. Danish friends. Danish friends. Danish star. See you later, Daniel. Good luck tomorrow, yeah? Hey, Marcus. See you. On, mate. See you later, Dan. Get off. Get off. Jeg ved ikke, om man kan høre en rumklang allerede. Fordi det er med et stadion, der vinder det her. Hvordan er din egen reaktion første gang, du ser det her, Lukas? Jamen helt ærligt, så var jeg også sådan lidt wow. Ja. Men jeg tror heller ikke helt, jeg vidste, at jeg kom, og det er sådan helt ærligt. Jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle forvente. Nej. Altså jeg vidste ikke helt, hvad det var for en klub, man kom til, og hvad det var for et område. Og så var jeg egentlig bare indstillet på, at kun at blive positivt overrasket. Jo. For mig var det, eller er det stadigvæk, det mentale op til en kamp var i starten for mig sindssygt svært. Jeg var ked af den måde, jeg udtrykte mig selv på, altså i forhold til den spiller, som jeg ved, jeg kan være. Han følte slet ikke, jeg var i starten, da jeg kom, for jeg tænkte for meget på ikke at lave fejl. Jeg tænkte for meget på at skulle være en succes, når du kommer til en stor klub med mange fans og stor mediebevågenhed, og begyndte ligesom at tage presset udefra. Begyndte at, hvad kan man sige, lad det have for stor betydning for mig. Så min start var jeg faktisk, nu siger jeg, ked af. Mest af alt, fordi jeg ikke synes, jeg var den spiller, jeg ved, jeg kan være. Så min start var ikke noget at råbe hurra for, men jeg synes, jeg er kommet efter det.
Og også kvæg, jeg har lært at arbejde lidt med min mentale psyke og sådan noget. Jeg har før i tiden været sindssyg, altså jeg skal spise det samme, og det skulle være, du ved, på det samme tidspunkt, det skulle være, jeg skulle tage den rigtige skinne på før den anden, og du ved, der er alt muligt op i mit hoved, og hvis jeg ikke kan gøre det, så føler jeg, nu kan jeg ikke præstere. Du ved, den dag, og det er også det, jeg har lært nu, at når du har så mange, bare en udebanekamp, det er ikke sikkert, du kan få det samme mad hver gang. Det er ikke sikkert, du kan spise på det samme tidspunkt, fordi vi spiller på forskellige tidspunkter. De der, nu siger jeg, ritualer. Noget overtro er der også i det. Det der med at sætte højre skinne på før venstre, eller binde venstre støvle før højre, eller du ved, de der, og der er helt sikkert nogen, der har det bedst med det. Jeg har det bare dårligt med det, fordi den dag, du ikke kan udføre de ritualer, så begynder man at tvivle på, at nu kan jeg ikke præstere. Nu, du ved, så er kampen slut, før den er gået i gang. Man kan sige, at det kommer aldrig nogensinde til at være som i Kastrup, for jeg spiller med mine bedste venner, og det gjorde jeg mandag, tirsdag, torsdag, 3 gange om ugen, og det var med Faxe Kondi og Toast i tuten efter, og det var, du ved... Der var ikke højre før venstre skinne? Det var, nej, og nogle gange var der ingen skinner på, altså, det var bare hyggeligt. Og det er den følelse, jeg jagter, fordi det er jo... Vi alle sammen, og I har også selv spillet bold, der gør det vel stadig, men I gør det også, fordi det er hyggeligt. Og I gør det, fordi at det er fedt at spille, og man gør det for, nu siger jeg, for the love of the game, som man siger, ikke? Herovre i hvert fald. Og det er den følelse, jeg stadig prøver ligesom at finde, også når det går dårligt, og også når jeg har haft en dårlig præstation, så er det ikke så meget. Selvfølgelig skal du være selvkritisk, og jeg tror, jeg er den største kritiker af alle over for mig selv. Typisk ting for fodboldspillere, Jo, 100. Men det, der virkelig er begyndt at betyde noget for mig, det er min nu siger jeg, valg i kampen, eller være tro mod mig selv, eller være ærlig over for hvad for spiller jeg gerne vil være. Og der er ikke noget værre end i starten at gå ud og spille, som jeg gjorde i starten. Jeg har tænkt, hvad tænker træneren, og hvad tænker fansene, og hvis jeg bare spiller med det forsøg, så laver jeg ikke en fejl. I stedet for at gå ud og sige, du ved, de har købt ind på mig, fordi jeg er en god spiller. De har set video, de har set klip af mig, de har set min kampe og sagt, ham der kan vi bruge, så kan du ikke komme her og være en anden spiller. Så du er nødt til også at være tro mod dig selv, og den spiller jo altid have været. Og det er det, jeg stadig prøver at arbejde på nu, faktisk. Jeg har smidt nogle blå og røde, nu ser vi, mænd ud. Sådan så taktikken foregår på gulvet, ikke? I stedet for at man skal stå og pege på en tavle. Og, så er det bare, hvis der er lidt mest af lige halvlejen, ikke? Hvis vi skal lave lidt ændringer, eller hvis der skal twistes på nogle taktiske ting. Ved du, hvad du kommer til at spørge om, ikke? Og jeg har ingen indflydelse. Du har ingen indflydelse på den her? Ingen indflydelse. Musikken? Ingen indflydelse. Det hvem styrer den så? Det gør faktisk den gode Dan Barlaser, som I så på vej op. Ja. Det er ham, der står for det, og han har den samme playlist, der kører hver gang. Okay. Er du godt træt af den eller? Ja, det er jeg, men det er lige meget, hvad der bliver spillet herovre, så er jeg træt af det, ikke? Jeg vil gerne have noget steps på, måske. Jeg kunne lige få magi eller andet, men det får jeg sjældent. Altså, jeg har det sådan, hvis jeg hopper i jernknopper, så bliver jeg 5-10% mindre teknisk. Altså, det er et privilegie, når man er offensiv spiller. Ja. Dengang jeg spillede 10'er, eller kan, eller 8'er, eller hvad det var. Bare spil, du kan lige spille ind der skål. Altså, det er, hvad du har det godt i, men så snart du er en del af bagkæden, så du skal have jern på. Nå, nødt til det, ikke? Du er nødt til det. Ja. Du kan lave kun den der med at glide en gang. Ja, præcis. Præcis. Og jeg har set folk blive flået ud, fordi de ikke har haft det rigtige fået tøj på, ikke? Ja. Man har også hørt det, ikke? I 93 var ude også en træner, der var sådan, hvis jeg ser, I ikke har jernknopper på, så spiller jeg ikke. Solen, den skinner. Det ligner, det ligner ikke England, det her. Nej, det er det jo heller ikke rigtigt. Det er jo det, jeg lige har sagt, at I får jo ikke den rigtige oplevelse. Nej. Og vi snakkede om det ude på stadion, hvis det er, at I kan blive ved med at komme, og det betyder, at jeg skal spille hver weekend, så vil det være godt. Og hvis vejret kan fortsætte med det også, så må jeg også meget gerne blive ved med at komme. Det skal vi gøre. De sidste halvanden måneds tid, der har det været regn, sne, blæs, altså det har været helt forfærdeligt. Så nu har vi en dag med sol, så det må være jer, der tager det med. Ja, så skal jeg lige fortælle dig noget. Da vi er i Bergen, det er den by, der regner allermest i hele Europa. Og der ser jeg jo i går, der er det godt vejr. Der er det godt vejr? Der er det rigtig godt vejr. Er du klar? Det er for alt for meget. Okay, ja. Så kører jeg efter, så lægger du ud, så slutter Lukas. Nej. Den får lidt backspin der, måske der. Ja, du er venstrebenet jo. Kom rundt op. Jeg er langt fra. Ja, altså, det er lige før jeg siger, jeg tæller på den. Det er målfoto, det der. Det løber vi lige over og kigger på det her. Skal der varme på den? Arne, Dim. Er det ikke mig, det her? Det er sgu mig, det der. Det er 100% mig, der vinder den her. 16 får den til.
Jeg får også 16. Okay, så er det måske lige. 16 i skolængde hen til tasken. Nej, jeg tror faktisk, jeg har lidt større. Nadim har størrelse 44, så den vinder jeg sgu. Så har vi sådan en Conference League trøje. Okay. Fra SIF, ikke? Jo, det kan du godt lide, når der lige er lidt, hvad er det, prøv at se. Der er lidt logo og sådan noget, der er indgået i trøjen. Det er derfor Silkeborg Kommune. Selvfølgelig. meget glad for den, ikke? Det må jeg sige, så med et lille logo på siden. Hvem er det West Ham eller sådan noget? Nej, det er ikke jeg. Ja, vi ved West Ham. Nå, det er West Ham. Jeg er meget glad for. Det er jo ikke en modstander, jeg selv har spillet mod, eller en medspiller på den sags skyld. Det er det så et eller andet sted, for det er min gode ven Olli, der spiller for det peruvianske landshold. Ja, med de 10% peruvianer han er. Præcis. Og han kan jo stadig ikke sproget, men han bliver nok anført en dag, har han udtalt. Stærkt. For deres VM-division. Mod? Jeg er ikke sikker på, nu lyver jeg lidt at sige Argentina. Ja, præcis. Jeg spiller bare med, at jeg spiller mod folk. Skal ikke bare sige det? Og så har vi den her. Okay. Fra en Carabao Cup semifinale mod Chelsea. Selveste Raheem. Parker Sterling og vinder 1-0. Han får så revanche en uge efter, men det behøver vi ikke snakke om jo. Vinder 1-0, og du glemmer en lille detalje. Hvad sker der efter kampen? Jeg er så heldig, at jeg får lov til at blive man of the match. Ikke? I hvert fald hvis du skulle have fansene. Så det var en stor dag. Er du ready? Så er vi ready igen. Så kommer han. Ja, tak. Yes! Morning! Morning. Vi er kommet til Middlesbrough, og det vi skal finde noget mad. Det er rimelig fucking koldt. Fucking koldt. Man har taget en alt for tynd jakke på også, ikke? Jo, præcis, der har du fundet. Nå, hvad vil du spise? Vi gider ikke have English breakfast igen, hva'? Nej, okay. Du kommer lidt væk fra den, eller? Nej, men en gang er nok, og så... Okay. Altså, den kan man stadig mærke nærmest. Den sidder der stadig. Nej, men altså, jeg er på noget... Jeg er også på croissant og kaffe og sådan noget. Der er ikke noget croissant. Vi er ikke i Frankrig, bror. Der er ikke croissant og jo, kaffe der må være et sted med... Det er der alle steder. I Middlesbrough? Du kan se skodderne også for os, når han er ikke åbnet op. Den iskold stang, der kører ind på rullen. Den der kørt siden i går, ikke? Okay, nej, det skal vi selvfølgelig ikke noget. Gjorde vi det alligevel, ikke? Altid godt med en chai, ikke? Altså, det slår English breakfast til hver en tid. Så er vi her. Kæft, hvor er det fedt, mand. Der er frostgrader, men vi luner os på oplevelsen. It's match day, fam. Match day. Yeah. Which qualities do you like about Engel? I think he's loyal, I think he's tenacious, I think he can really cross a ball and you can run with the ball. He's committed, he's fit lad. He's had his critics, but I think he's our best. I think he's our best left back. I've been a Middlesbrough fan since my dad brought me when I was 6 years old, my first game. I've supported them for nearly 60 years. Wow. So they mean everything. Yeah, I love them. I come every week. Karl går på toiletter. Det er, altså, der er propfyldt her, hva'? 28.000 har været her i dag, og jeg synes fandme, der var en fin stemning. Men det er meget mere hjemligt, end jeg havde forventet. Jeg tænkte, okay, folk de er benhårde, de råber og skriger hinanden, men det er meget familieagtigt, jeg synes, det er hyggeligt. De er ikke meget farve, de der fritter der, vel? Men, det slask, den her. Prøv at se den her. Jeg har fået lidt ketchup med. Det vil sige, jeg tror, det var det, jeg sagde. Der er ikke ketchup i. Det er simpelthen noget, man selv... Nej, den er stenhård. En burger. Jeg ved ikke, om man kan kalde det. Nej. Jamen, der skal jo ketchup i. For fanden, der er ikke ketchup. Hvad siger I? Ja, det er... Smager den så dårligt, som det ser ud af? Det er ikke mig, det her. Det smager rigtig dårligt. Det smager kogerbrød. Det smager, som den ser ud. Der er faktisk ikke noget spændende at sige om det overhovedet. Det ser fuldstændig elendigt ud, gør den. Det er bare... Jeg tror bare, jeg skal faktisk ikke have mere.
stod en fyr lige her bag os. Ja. Han er gået nu, vi nåede det ikke. Men han havde en bog med alle spillernes autografer, blandt andet også Lukas Engel. Og det er mange år, han har haft de her autografer, ikke også? Ja. Det er helt sindssygt, hvor meget at sådan en her klub, det kan betyde for nogle mennesker. Ja. Det er en voksen mand, som har fået autografer og venter på nogle autografer for nogle Blackburn-spillere også. Han samler på de her autografer. Det er bare sindssygt, hvad sådan noget det betyder for folk, synes jeg. Jamen, her er trøjen, man kan vinde derude, folkens. Der er jord på. Den er blevet taget ned med madkassen, siger du? Ja. Den lugter altså, ikke? Det gør den. Der er 90 minutter i, og prøv at se her. Det får du altså ikke på alle trøjer, det her. Det kan jeg godt love dig. Det er for dagens kamp i dag? Præcis. Ja. Så den skal signeres her på bagsiden. Selvfølgelig. Er det bare at gå i krig, eller hvad? I totallet. Ja, tak. Skal jeg skrive brevet, eller hvordan var det? Hvad? Skal jeg bare skrive nu, eller? Okay. Ja, tak. Det er klasse, det der. Ej, det ser fint ud. Altså 27'eren gør det bedre. Hvis du lige fjerner 27, så er det godt. Enkelt 27.